Velkommen til en lille magisk meditation her fra vidunderlige Cycadeland, Grækenland. Det her er en meditation, du kan bruge, når du skal arbejde med energierne omkring noget, du ønsker at manifestere. Og den er løst oversat og kreativt bearbejdet fra en meditation, som Keith Wilson, vores kakao-shaman, har kanaliseret og delt med os mange gange. Så mange af jer har spurgt, om jeg kunne lave den på dansk, så nu kommer den her med en dejlig baggrund af cikader. Bare start med at tage en dyb indånding. Igen. Og gennem næsen. Og nu gennem munden. Så mærk, hvad er det vigtigste for dig lige nu i dit liv? Hvad er det, du ønsker at dykke ind i med den her meditation? Det kan være, at du ønsker at mærke ind i en sundhedssituation med dit helbred. Du ønsker at manifestere bedre helbred. Det kan være, at det er et projekt med dit arbejde, din egen forretning, business. Det kan være, at det er en rejse eller et retreat, du skal på eller du skal holde. Eller noget helt andet. Så bare mærk, hvad er det for dig? Så at du ønsker at manifestere din nye kærlighed i dit liv. Eller det næste niveau i dig selv. Næste bedste udgave af dig selv. Så forestil dig, at du holder en kugle af lys imellem dine hænder. Den størrelse, der føles rigtig for dig. Du kan forestille dig med din tredje øje, eller du kan holde hænderne samlet, hvis du har lyst, hvis det føles behageligt. Du kan ligge ned, du kan sidde op. Og i den her kugle af lys putter du dig. Hele dig med alt, hvad du er. Så mærk ind følelsen bagved det, du ønsker at manifestere. Hvordan vil du gerne føle, når du er der? Hvordan føles det lige nu? Tænk på det. Følg op med kærlighed, sjov, kreativitet, flow. Hvad du end mærker. Healing. Overflod. Styrke. Og du kalder ind alt det du mærker følelsesmæssigt. Hvordan føles det, når du mærker ind? Der hvor du gerne vil være. Det du gerne vil manifestere.
Så det er ikke tanken om det, det er følelsen af det. Det er ud af hovedet og ned i følelserne. Ned og mærke hjertets længsel. Alle cellerne, der vågner, bare du mærker den her ting, der åbner sig i den her magiske kugle af lys. Brug åndedrættet. Tag en dyb indånding i det, der flyder lige nu. Begynd at forestille dig alt det, du skal bruge til den her ting, du har sat i gang her i den her meditation. Det, du ønsker at manifestere. Så helt praktisk. Alt det, du kan forestille dig, du skal bruge. Computer, penge, andre mennesker, steder, hvad det end er. Virkelig kald det ind, træk vejret ind i det, send det ind i den her magiske kugle af lys mellem dine hænder. Fyld den op. Så fra det her sted, forestil dig, at du holder din magiske kugle af lys ind under et gyldent vandfald. Guddommelig lys og vand, der renser alt det i kuglen, der ikke skal være der. Og lad det overfløde af gyldent, rensende vand ind igennem dig, ind igennem kuglen. Og forestil dig alt det, du ikke skal holde på, alt det, der har snedet sig med ind, som har en lavere vibration, end det, du har brug for at manifestere den højeste outcome for dig. Bare lad det, der er tungere, glide ned til moder jord. Tag imod, kompostere. Brug dit åndedræt til at slippe med vandet, med det her rensende vandfald. Herfra kom tilbage til kuglen af lys, der nu skinner endnu stærkere. Og se, hvordan din kugle ser ud. Måske er det en lysende bjergkrystal, måske er det som en lysende sol, stjerne. Og mærk den, se den, føl den. Fra det her sted,
Forestil dig, at den har lange tentakler, din kugle. Lange gyldne fangearme, der kalder ind alt det, du ikke selv kom i tanker om. Lad dit højere selv kalde ind alle de ting, du ikke selv kom i tanker om. Magic dust. Du behøver ikke at se det for dig, bare kald det ind fra dit højere selv, dit magiske potentiale og et boost for dine guides, engle, kraftdyr. Formødre, forfædre, kalder ind fra alle verdens hjørner og forbinder dig også med andre fremtidige projekter, idéer. På alle planer, til alle tider, tidslinjer. Det her sted, din kugle er lysende og fyldt. Forestil dig, at der danner sig en mindre kugle inde i kuglen, som du løfter op til englenes realm, det kausale plan. Og alting bliver lagt i den præcise kronologiske og ikke-kronologiske rækkefølge. Det, der er præcis bestemt for din rejse med den her ting, du ønsker at manifestere. Uden din indblanding. Forces beyond your control. Let go and let the divine. Du vil møde folk til den rigtige tid. Alting vil blomstre præcis. Dumpe til dig. Ned til dig. Præcis når du har brug for det. Uden anstrengelse. Let go and let the divine. Ligesom alt udfolder sig i naturen. Vi er natur, du er natur. Så når vi ikke kæmper imod og prøver at micromanage hver en detalje, men bare stoler på processen, så kan universet arbejde igennem os. Vi kalder det magien, men det er i virkeligheden bare det magiske, universelle flow, som vi alle sammen er født ind i, som vi glemmer, at vi er en del af. Så tag en dyb indånding og husk. Husk, du er en del af alt, der er. Du er en del af naturen, multiverset, jorden, star being, realms, angelic realms. Alt, der er. Alt, der nogensinde har været. Dyb indånding, mærk den her enhed af alt. Unity, oneness.
Forestil dig salt som en pink, lyserød guldsmed. Det er, hvad der lige fløj forbi her. Blessing this journey. Og mærk energien fra pink, lyserød guldsmed. Pink dragonfly. Tag energien, guddommeligheden fra det utrolige dyr, insekt. Flyver mellem verdenerne. Der er ingen grænser for mulighederne. Hele verden står åben. Alle verdenerne er åbne. Så mærk den her portal, der åbner sig nu. I dig, for dig, med din magic ball of light. Og bring den her mindre udgave af din bold ned ind fra det kausale plan. Og placer den ind i den større bold. Programmet er på plads. Timingen er på plads. Du kan læne dig ind i og tro og stole på processen. Tag en dyb indånding. Og hele vejen ned. Krystalliser alt. En gang til. Og krystalliser ned i alle cellerne. Mærk din magic ball of light løse i dine hænder. Til hele din krop. Alle lag af dig. Dit hoved. Dit hjerte. Og så tager du den her magiske kugle af løs og placerer den i dit hjerte. Læg dine hænder på hjertet og lad den synke dybt ind. Og hvis du ønsker, kan du også placere den i dit solar plexus. I din magiske womb chakra, sacral chakra, livmor, hvis du vil. Og mærk, hvad er rigtigt for dig. Og tag en sidste dyb indånding. Kom hele vejen tilbage på en udånding. Tak for at følge med på den her magiske guidance. Kanaliseret af Keith Wilson, vores kakao-shaman. Som nu er med os fra Spirit Realm. Du kunne måske mærke ham igennem den her også. Hvis du ikke kender ham. Faren til kakao movement i Vesten. Jeg hedder Ditte. Jeg har Monai Healing sammen med min mand Shauli. Vi holder masser af kakao-ceremonier. Inspireret af den her slags indre arbejde. Holder kakao retreat til september, slut september, hvis du har lyst til at høre mere eller komme med. Jeg lægger et link her i YouTube, og du kan også række ud via vores Facebook eller hjemmeside for at høre mere om, hvad vi
ellers laver. Så tak for nu, tak for dig, magiske løsende væsen. Masser af kærlighed herfra.